Inge Hørup. Après la chute på fransk. Hvad vil det sige? Det betyder efter syndefald. Efter syndefald? Ja. Og det hedder udstillingen så. Og den kører fra 22. september ja. Til 28. oktober, hvis man kommer forbi byen her. Og det er, den hedder Draguignan, ja. Og den ligger i Provence. Ikke så langt fra en havneby, der hedder Saint-Maximin. Okay. Ja. Men skal vi gå indenfor, fordi ja. Det er en meget spændende sal, eller ja. Hal, kan man det er, sige. Det er en hangar, ja. Og det er sådan et, faktisk ved jeg ikke, om det er militæret, der har haft nogle køretøjer herinde, men det er nogle hangarbygninger, der er lavet om sådan til mere industrielt, og så til galleri og så videre. Og det er jo sådan noget, man gør rundt omkring. Det er jo sådan lidt moderne og, at have udstilling sådan lidt råt. Og selvom det er råt, så er det meget smukt. Hver år så siger vi, du har fået en ny stil. Ja. Jeg synes, du skifter hele tiden. Og hvad der sker? Mange hænder, ja. Dyr og altså, bevægelse. Jeg synes måske lige den her gang, at der virkelig sådan sket sådan et kvantespring. Jeg har gået, hvad skal jeg sige, rundt om mig selv i de sidste 10 år og set på alle de der nye udstillere, meget dygtige unge kunstnere, hvor jeg tænkte, jeg fatter ikke en skid. Det her, det er jo sådan noget børnetegninger, og det er vidt forskelligt fra det, jeg jo elsker at arbejde med, det meget abstrakte. Og så pludselig, så omkring for et års tid siden, så kunne jeg bare mærke, Inge, du skal lave noget andet end den kobra-stil, du faktisk altid har arbejdet så meget i og elsket. Den snakkede vi om sidst. Ja, og jeg er jo barn af kobra, hvis man kan sige det. Mine forældre har taget mig til Asger Jorden-udstillinger og til Karl Appel og Alshinsky, alt muligt af det der kobra. Og det er egentlig det, jeg synes, jeg er opflasket med. Men det her, der er sket noget nyt nu. Ja. Det er et af de største, du har lavet. Det er det. Hvor stort er det egentlig? Det er 3x3 meter. Og jeg har lavet et andet, der er lige så stort, og det hænger nu på Chateau de Palaison. Jeg tror faktisk, du har filmet det. Ja, det er så en lidt andet format. Det er 4 meter høj, hvor det her er 3 meter høj. Og så er det 2,10 bredt, og det her det er bredere. Der er meget bevægelse i det billede. Ja. Det er et, hvad skal jeg sige, et lidt gakket billede med en kvinde, der holder af rotter. Og det er sådan noget lidt grumt noget. Måske er det hyggeligt, det ved jeg ikke, hvis folk kan lide rotter, det kan jeg selv. Men det er også sådan lidt farligt. Og det er en, det hedder rottekvinde med hjerte. Og jeg ved ikke, om man kan se, det er der for længe, man skal kunne se mere end tidligere, at man skal kunne se, her har vi en kvindefigur, her hendes bryst og hendes hoved. Og så holder hun, ned foran sit skød, der holder hun en rotte, og den er nok død. Så har hun et par rotter her, der sådan springer rundt. Plus, der hænger en ned, eller nærmest sådan kravler ned ad en ring her. Og så har vi sådan en mand, der er religiøse, som er et meget almindeligt insekt, også i Danmark. Ja. Det her maleri, det hedder Pondering Woman, og hun er altså ved at skælde en ud, der kysser en frø, fordi det er vist meget tydeligt, man kan se her. Samtidig så er der et insekt her, der stikker hende, som måske i virkeligheden synes, kan hun ikke bare blande sig udenom. Der er frivolitet i udstillingen Frihed. Frihed, som jeg er så glad for. Frihed, synes jeg, er fantastisk her i Frankrig, og det synes jeg også, at vi kæmper for i Danmark. Og det betyder mere og mere for mig, jo mere vi sådan har forskellige flygtningeproblematikker op at vinde, der kan jeg mærke, hvor er jeg dog glad for, at jeg har fået lov at leve og vokse op som et frit kvindemenneske. Og det har jeg udtrykt rigtig meget i den her udstilling. Her er også en kvinde. Det er der. Er hun også fri? Hun er også fri, og det hedder faktisk kyssescene. Og man kan nok tydeligt se hendes mund og den der frø, og så historien om, at hvis hun kysser frøen, så bliver han til en prins. Og her, Jack, der kan jeg jo se, eller der siger du, at du er så glad for min appelsin, og den er fantastisk. Også rigtig fin. Meget flot.
Og det er jo igen, altså, hvor det er sjovt at lave noget helt naturalistisk spot. Ja. Det er virkelig meget forskelligt fra det, som jeg ellers har arbejdet i. Og nu er det sjovt. Altså, det er bare ualmindeligt sjovt lige nu. Så jeg elsker, og sådan skal det jo være, at du har din leg, når du udtrykker dig. Nu er jeg jo ikke kunstanmelder. Men jeg vil godt være kunstanmelder bare for 2 minutter, ja, hvis jeg må, ja, for dig. Og så kigger vi på det her, ja, billede her. Det her billede her, det er for mig titlen Harry Potter. Jeg synes, det er altså en ren tryllebillede, det her. Hvad er det egentlig for et billede? For mig sker der tryllerier i det her. Ja. Og hvad siger du så til min anmeldelse? Ja, altså, jo, der er magi. Og når du siger Harry Potter, så må jeg sige, jamen jo, sådan lidt skovagtigt og sådan noget har jeg lagt ind her, med de her sådan faldende, løvagtige, bladagtige, skovagtige ting, der kommer. Og herover er noget mørke og noget skov, og så et æble, der er spist af. Det her billede, det hedder faktisk April og Sjøt, og det er så efter syndefald. Eva har spist af æblet, og nu er hun altså ude på cykel. Og hun er helt sikkert sådan ret lidenskabelig. Hun slikker et eller andet her. Og hun er sådan ved at lære at køre på den der cykel. Og det er et meget aktivt bevægende billede. Der sker virkelig noget. Altså, hun har gang i et eller andet. Det er det. Jeg fandt et foto med Tilly, der hang på den her fuldstændig mærkelige måde. Og med rejer. Og så, det var bare et lille foto, og så tænkte jeg, jamen, jeg er simpelthen nødt til at prøve at gøre noget med det her, fordi det er fantastisk. Og det er jo sådan, at nogle gange, når du falder over et godt motiv, hvis du får større det op, eller formindsker det ned, hvis du ændrer formatet, så sker der et eller andet. Måske bliver det kedeligt, måske bliver det fantastisk. Her har vi så også en Eva, og hun er ved havet, og hun er ved at tage et eller andet op af havet. Ja. Og grunden til, at hun er her, og på den måde, er fordi Galleri Bizet fra Kristiansand i Norge ønskede et stort maleri af mig til sig selv privat. Og hendes mand fortalte om, at hun dansede ude på stranden. Og så, inden jeg så mig om, så var jeg i gang med at male nogle billeder af hende. Og hun er sådan meget sensuel, ja, og naturmenneske. Ja. Så sagde jeg, det vil jeg gerne. Og så lavede jeg 3 billeder, som de kunne vælge med. Inge, hør, du sagde i sin tid til mig, at franskmændene havde måske lidt svært ved at helt forstå dine ting. Nu udstiller du gentagne gange i Frankrig. Er det ved at ændre sig? Eller er det dig, der ændrer dig? Måske forstår de bedre det her, end de første? Jeg tror, de bedre forstår det her. De få, der faktisk har nået at se det her, fordi udstillingen er ikke begyndt endnu. Nej, vi har sådan en forpremiere på det her. Om en uge. Ja. De har været ret vilde, og derfor er jeg meget spændt på, hvordan reaktionen vil være. Vi er jo lige... Få det op, ja, lige præcis. Og du kommer lige perfekt, inden der overhovedet er finalisering eller noget som helst. Så jeg er meget spændt på, hvordan det går. Og i næste måned skal jeg så have en udstilling op hos Gitte Jarsbo i Aalborg. Og det bliver lørdag den 15. tror jeg det er, kl. 12. Det er oktober. Og der vil jeg fortsætte. Ja. Ja, der vil jeg fortsætte i det her spor. Fordi jeg har en masse ting. Jamen, så er det også spændende at se, hvad de siger, ja, i Danmark, ja, til tingene. Hvad så med Aarhus, din egen by? Ja. Uha. Du må måske se, ja, om jeg kommer ind der. Men jeg er nødt til også at sprede mig, du ved, uden for Danmark. Altså, hvis jeg har et godt i Aalborg, og måske et godt i København, ja, så er det fint at have et i Edinburgh, og måske et i London, og måske et par stykker i Frankrig, eller 3. Og så begynder der at knive med at lave flere udstillinger, fordi jeg har en mulighed for Kina, ja, og for Moskva.
som jeg også sådan går sådan lidt og tænker på. Jeg tror ikke, jeg kommer og besøger dig i Kina, måske. Måske, man kan aldrig vide, man det bliver sjovt. Men Inger Hørup, held og lykke med det her i Frankrig. Tak skal du have.